Den energi, du sender ud, det er den verden, du lever i. I sidste uge, der blev en af de mest kærlige, en af de mest sociale, en af de mest positive mennesker, jeg har kendt gennem de sidste 15 år, slået ned efter en fest inde i København. Og han ligger nu med åben kraniebrud. Og det er næsten ikke til at fatte. Det går bare ikke. Vi bliver nødt til at tænke over, hvad for en energi vi sender ud, hvordan vi påvirker vores omgivelser, hvordan vi løser vores problemer. Og jeg tænker bare, om vi ikke kan lære at få vores aggressioner ud igennem musik, igennem kunst, igennem tale, igennem din sport. Bare ikke igennem vold. Det skaber ikke noget. Jeg siger nej til vold. Jeg siger nej til knive i nattelivet. Jeg siger ja til at lade være at gøre det så skide kompliceret. Altså bare pas godt på hinanden. Så går det meget bedre. Pas godt på jer selv.